Velkommen til Sandt Elefant. Mit navn er Pelle. Her kommer de 3 piger, vi skal interviewe. Undskyld, vi skal også ikke, men jeg hedder MC. Jeg hedder Alex. Og jeg hedder Mila. Yay! MC. Det hedder min søster. Hvorfor kalder jeg dig? I ligner altså slet hinanden. Hvad hedder din første kæreste? Jonas. Okay. Hvad lærer jeg? Synes du selv, du... Ikke noget for person. Hallo, jeg vidste ikke, Alex. Nej, hun vidste ikke, at de var Alex, synes du selv, du er populær? Blandt drengene. Når jeg spiller fodbold, ja, men ellers nej. Mila, hvad synes du bedst om dig selv? At du ligner en model? Klart. Jeg er ikke en model. At jeg ikke er kæmpe fed. Synes I ikke alle sammen, du ligner en model? Jo. Wow. Så bliver jeg bare ved med at klare. Okay, har I lyst til flere spørgsmål? Ja. Okay. Se jer, hvis I har nogle spørgsmål til os næste gang, så kom gerne med dem. Tak. Skriv dem i kommentaren. Emily. Ja. Hun hedder ligesom ikke... Hvilken MC? Hvorfor kalder jeg hele tiden dig? Okay, hvilken skostørrelse bruger du? Jeg bruger desværre kun 32 til 35. Og hvor mange år er du? Jeg er 12. Jeg kan ikke bare have Okay. Hvad lærer jeg? Alex. Det er faktisk ret underligt. Alle mine søskende, kalder jeg alle sammen mine søstres navne. Nå. Altså min søster hedder Emily, Valeria og Camilla. Sådan meget underlige navn. Nå ja, det er fordi det er fra din mors side. Ja, det er lige meget med alt det. Okay, Valeria. Alex. Synes du, dine bukser er pæne? De er bare lidt korte, men ellers så... Ja, jeg kan godt lide mine bukser. Se jer, hvis I kan lide hendes bukser fra 1 til 10, så skriv det i kommentaren. Tak. Bukser, ikke bukser. Bukser. Okay, Mila. Ej, hvor er du ond. Ja. Flotte sko. Jeg ved ikke. Ej, okay. Okay, vi kan nå et sidste spørgsmål. Har I to et spørgsmål til hende? Der kom en dreng i baggrunden. Pia, har I et spørgsmål til Mila? Hvem er min første kæreste? Det vil jeg meget gerne svare. Ja, okay. Hvem er din første kæreste? Eller hvor mange kærester har du haft? Ej, det tæller jeg. Første til sidste. Bare sådan en prøv. Nej, jeg vil hellere sige, den jeg havde først, og den jeg havde sidst. Ja. Okay, den første, det var en, der hed David. Han fik jeg et børnehjem. Ja. Hun er en kærlighedsbiber. Ja. Og den sidste, det var... Nej, det var David Holm. David, nej. Nej, det var Daniel Møller. Daniel Møller. Okay, og hvor mange år er det nu, du er? Okay. Tak for i dag. Sig tak, piger. Tak for i dag.